Hej, jeg hedder Per. Jeg købte 2 tårne brænde fra DK Brænde her i februar, fordi jeg så den her video. Ovntørret brænde, det er ovntørret til en fugtighedsprocent på under 18%. Det er 100% klar til brændeovn ved levering. Lufttørret brænde bliver opbevaret under åben himmel, så det kan være regngodt ved levering. Derfor kræver det tørretid på 1-3 måneder. Alt afhængig af vejrforhold. Så vil du have brænde, der er klar til brug, så skal det være ovntørret. Har du lidt tid og vil spare lidt penge, så det er lufttørret brænde, du skal vælge. Nu skal vi så se, hvordan det er i virkeligheden, når man får brænde fra DK Brænde. Fordi jeg købte sådan 2 tårne og regnede med, at det ovntørrede var klar til brug nu, og at det lufttørrede skulle som sagt kunne bruges om 3 måneder. Det her, det skulle være det lufttørrede. Det er svært at se, fordi det er simpelthen så vådt, så vandet løber af indpakningen. Og det har en fugtighedsprocent, der svarer stort set til nyskrovet. Så 3 måneder er i hvert fald ikke nok til at kan bruge det her til noget som helst. Endnu værre er med det ovntørrede. I kan se her, hvor muggen det er. Jeg klagede straks ved ankomst, da vognmanden stod her. Han rystede også på hovedet. Men jeg fik at vide, at jeg skulle beholde det, fordi jeg skulle bevise, at det var for fugtigt. Derfor købte jeg en fugtighedsmåler. Og så kan man jo så se her, at det ligger på over 30%. 35%. Og sådan er det hele vejen igennem. Jeg prøvede at brænde lidt af det, og det syder og bobler i noget tid, og selvfølgelig damper, og så går det ud. Det er overhovedet ikke klar til brug nu. Jeg var sikker på, at det var en fejl, så jeg kontaktede jo igen DK Brænde, men jeg fik at vide, at det her, det er det, jeg har købt og betalt for. Det er simpelthen deres ovntørrede brænde. Det var ikke en fejl. Derfor mener jeg, at det her det er bedrageri, fordi det er jo at foregive og sælge en vare, som slet ikke lever op til det, der bliver nævnt i videoen. Jeg har klaget via Nævnenes Hus, og i går var vi indkaldt til en snak med en advokat med henblik på at finde en løsning. Men DK Brænde meldte ikke tilbage og meldte sig ikke til samtalen. Så lige nu står jeg jo altså med 2 muligheder, som jeg sikkert vil benytte. Begge 2 er, jeg vil politianmelde DK Brænde for bedrageri, og jeg går videre, selvfølgelig går jeg videre med en klage til Forbrugerklagenævnet, som kan pålægge DK Brænde og enten erstatte mit tab, eller også udskifte her til den vare, som de jo lovede at levere. Endvidere har jeg klaget til E-mærket, fordi DK Brænde har E-mærke på deres hjemmeside, og det er en meget, meget langsom affære, men det lød også som om, at de vil tage affære i den her sag, fordi en anden ting er, at DK Brænde hævede pengene første hverdag efter at have bestilt det, men der gik 14 dage inden jeg fik varen. Og det er jo altså, at Forbrugerombudsmanden blev benævnt som dårlig forretningsetik og er faktisk ulovligt. Det har jeg sagt til E-mærket, at de kan vel ikke have et medlem, der har så dårlig en forretningsmoral. Så alt i alt, hvis I skal have brænde, så skal I i hvert fald ikke købe det ved DK Brænde. Det er totalt useriøst. Og jeg kan kun råde jer til at finde en seriøs leverandør, og del gerne den her video. Hej.